En af de der forgangsmænd, Johannes Appeltrup, han bad så om et foretræde for Folketingets sundhedsudvalg. For han var jo, ligesom så mange andre, interesseret i, at kunne man få tilskud til ETA-behandling, så ville det måske løse op for mange af de problemer, som dem, der ikke kan betale, har. Det vil man slet ikke være med til i Folketinget. De var inde i foretrædet, og mange af Folketingets medlemmer der i sundhedsudvalget, de ryster bare på hovedet og siger, det er humbug og sådan noget. Dengang jeg havde forslaget op i Aarhus Amtsråd, at man skulle tage 10 patienter ud fra ventelisten til en hjerteoperation på Skejby sygehus, jeg kan godt fortælle dig, at der lød et ramaskrig. Hvorfor? Fra hjertelægerne. Jamen altså, det er jo fordi, at man vil jo helst bruge kniven, man vil helst bruge medicinen, ikke? Og måske ikke acceptere, at der er andre behandlingsmetoder, og så bliver kirurgerne arbejdsløse. Jeg har jo tilbudt det daværende Københavns Amt, der tilbød jeg på et møde med deres sundhedsudvalg, at behandle 10 patienter, som stod foran amputation, ganske gratis. Amtet skulle kun betale, hvis jeg kunne redde patienternes ben. Hvis jeg ikke kunne redde patienternes ben, altså hvis behandlingen ikke virkede på dem, så skulle det ikke koste amtet en krone. Det var jo en win-win situation for amtet. De kunne kun vinde ved det her, men de sagde nej. Begrundelsen var, at hvis det virkede på de 10, så ville alle jo have den behandling. Den indspisthed, der er på de højeste niveauer inden for den danske lægeverden, den er ikke til at slå igennem, og slet ikke som almindelig patient. Man skal bringe sig selv i en position eller på en platform, sådan så at man bliver hørt, når man siger noget. Jeg har i hvert fald i det arbejde, jeg har haft som patientforeningsformand, set meget tydeligt, hvordan man skal gebærde sig, og hvilke kræfter man har op mod. Og det er virkelig ting, der godt kan få det til at løbe koldt ned ad ryggen på en. Denne behandling havde langt større chancer for at komme igennem, hvis den virkede på 10% af patienterne, hvis den kostede det dobbelte, og hvis den havde alvorlige bivirkninger. Så vil jeg tro, den havde været meget, meget mere plausibel. Så havde der været meget større forståelse af, at man ville sige, nå, okay, ja, men det er alligevel en behandling, som har en vis effekt. Ja. For eksempel blandt alternative terapeuter. Der er informationsudviklingen, den er meget fluktuerende. Den kan komme alle steder fra. Sådan er det ikke inden for lægevidenskaben. Der skal det komme ovenfra. Det skal komme fra hierarkiets top. Ellers vil det omgående blive mødt med mistro og en slet skjult misundelse fra toppen. Prøv at se den for tiden værende sundhedsbølge. Med de bøger, der er udkommet, Kernesund familie og Bliv 10 år yngre på 10 uger. Og hvad er det, vi spiser? Af Bodil Søgaard. Glimrende bøger. Hvad sker der? Denne sundhedsbølge mødes af advarsler fra hierarkiet, som advarer siger, ja, tag det nu med ro, kostfanatisme kan også være farlig. I stedet for at sige, fint med de der ting. Nu har vi været fanatiske med så mange andre ting. Tænk, hvad lægestanden har bidt befolkningen ind i årenes løb. Vi måtte ikke spise æg. Æg var usundt. Det er noget vrøvl. Vi kan spise 10 æg om dagen. Det er ikke usundt. Så vi har i lægestanden sagt så meget sludder i årenes løb, at vi burde være lidt mere ydmyge for nyheder, der kommer fra andre steder end toppen af hierarkiet. Det er vi ikke. Og politikerne, de er lige så dumme, som de plejer at være. De lytter til præcis de samme rådgiver, de har lyttet til i de sidste 20 år, hvor den danske middellevetid relativt i OECD er faldet fra en 7. plads til en 32. plads. Jeg tror, vi i lægestanden er ved at have udspillet vores rolle som autoriteter, både over for politikere og over for befolkningen. Man er noget på herrens mark, skal vi sige, som menige danskere. Men det, jeg vil anbefale, det er
at melde sig ind i en patientforening, og det kunne meget vel være Patientforeningen Danmark for eksempel, som er en dedikeret patientforening, som tager sig af patienter, uanset hvor de kommer fra. Jeg har netop fulgt mit lægeløft. Og det, som har været lidt trist for mig, har været, at jeg for at varetage mine patienters bedste interesse, har måttet gå på kompromis med min loyalitet over for lægestanden. Lægestanden som helhed og lægeforeningen ville til enhver tid fraråde mig at behandle med ETA. Til trods for, at jeg har den kliniske erfaring med det gennem 20 år, jeg har. Man taler ikke positivt om ETA-behandling. Det er noget, man ikke gør. Og det er svært at sige hvorfor, fordi det er jo de færreste, der har en kæft forstand på ETA-behandling. Men det er en slags rygtesvis konsensus. Jamen så siver der det her rygte rundt blandt lægestanden. Om at det er da vist ikke noget, man kan henvise til. Heldigvis er der læger, der ser igennem det. Man kommer ikke udenom, altså, at det er virkelig et netværk, der ikke er til at bryde igennem. Jeg har da mærket på min egen krop også, at der er nogen, der ikke har elsket mig, fordi at jeg er gået ind for alternativ behandling. Det er helt klart. Det har jeg eksempler på. I lægekredse, så kom vi til at diskutere akupunktur som alternativ behandlingsmetode. Og der var så pludselig ikke alternativ behandlingsmetode mere. For nu havde lægerne accepteret det som en mulighed for at hjælpe nogle mennesker. Så havde det pludselig ikke alternativ. Jamen det var da ikke alternativ behandlingsmetode. Og sådan tror jeg da, at det vil gå med flere ting. Vi ved jo også, at zoneterapi, de bruges jo også. De bruges på sygehus, de bruges til gravide. Det bruges på mange områder. Det er da klart, at man føler sin profession truet, hvis der kommer flere behandlingsmetoder ind i det offentlige system. Lægerne har også taget nogle ting til sig. Hvor meget de vil åbne op, det kommer an på lægestanden. Men vi skal have nogle personer, der er visionære, og det er jo, at man stadigvæk har nogle personer, som en Claus Hanke, som en Kurt Christensen, som mange andre, der går ind for alternativ behandling. Men også nogle politikere, der kan være med til at føre det videre, sådan så det bliver almindeligt, at man kan få en alternativ behandling, og man på et eller andet tidspunkt kan, der hvor det har vist sig, at der er en gavnlig effekt af alternativ behandling, kan få en sygesikringstilskud med. Altså at pengene følger patienten, det så jeg gerne. Så kan de læger, der ikke tror på det, så kan de jo prøve nogle behandlinger, når de bliver 70 år. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moders stemme. Så sød velsignet du mit hjerte når. Du danske friske strand, hvor holdtes kæmpe grave. Står mellem et blækår og humle. Der elsker jeg, elsker jeg. Der elsker jeg så meget. Der elsker jeg, elsker jeg. Der elsker jeg. Hvad mig, min fædre. Hvor redder sommervæld, blomstersenge mere rig din her ned til den åbne strand. Hvor står fuldmånen over kløver enge så dejlig som i bøgens fædreland. Du danske friske strand, hvor Dannebroen vejer. Gud gav os den, Gud giv den bedste sejr. Du land, hvor jeg blev født, hvor jeg har hjemme, hvor jeg har råd. Hvorfra min verden går. Der elsker jeg, elsker jeg, elsker jeg. Der elsker jeg. Elsker jeg, elsker jeg, der elsker jeg, Danmark, min fædre.
gang du her var i hele Norden.